skrabe 28.000 sammen. Ja, hvis du får den tilbage, så er jeg ligeglad. Boza, can you hear me? Ja, ja, I kick him from the group. ja, kick him. Ja, kick him. Der er ikke nogen inde på deres TS. Nej, nej. Ja. Eller det ved vi ikke. Vi ved ikke, om han er død. Står. Jeg ved, om det er en bug. Ja, det kan det ikke være. Nej, han respawner ikke. Ham der. Jeg tror, det må være en bug. Helt seriøst, men jeg aner så ikke, hvorfor den er endt derovre. Ja, men jeg tror, det er en bug. Jeg kan heller ikke se ham på playerlisten. Nej, han står, kan du se ham på playerlisten? It's bugged. When you kick him, you leave the group. He's hacking. Call admin. Nej, jeg tror, det er User en bug. joined your channel. Helt seriøst. Guys, Men hvorfor er han så sat sig... Just a sec. Hvorfor han så sidder inde i bilen og kan ligge og køre rundt og... Altså, og reagerede på, når jeg sagde noget. Det fatter jeg ikke noget af. Ja, han reagerede, da jeg sagde noget, han skulle komme ud af den. Nej, undskyld, da jeg skulle hjulet af, reagerede han. Eller Prøv lige at skrive... Jeg tror admins, de får sådan en notifikation, når der er... beskrevet admin. Okay, han er ude nu. Bozar, Optag ham, hvis du kan. invite